Når du afleverer en nøglefri bil retur, er der forskellige ting, du skal være opmærksom på. Husk altid at tjekke bilens afleveringsinstrukser under dine lejeaftaler i appen. Det er vigtigt, at du parkerer bilen korrekt, så du ikke får bøder. At parkere bilen korrekt betyder at parkere den lovligt. Du skal altid levere bilen tilbage til bilens hjemmeadresse, som du finder under dine lejeaftaler i appen. Men det er meget usædvanligt, at præcis samme parkeringsplads er ledig, især i byen. Du skal altid sørge for ikke at parkere i en tidsbegrænset zone, aflevere bilen tilbage til bilens hjemmeadresse, som du finder i appen, og ikke mere end 500 meter væk fra bilens hjemmeadresse. Vi anbefaler, at du i god tid, hvis du afleverer bilen i et område, hvor det kan være svært at finde en parkeringsplads. Hvis bilen har sin egen parkeringsplads, parkerer du selvfølgelig bare bilen der. Men hvad gør du, hvis bilens parkeringsplads er taget af en anden? Så skal du parkere den på en lovlig parkeringsplads på gadeplan, det vil sige ikke på en privat parkeringsplads, i en parkeringskælder eller i et parkeringshus. Når du lejer en nøglefri bil, er det vigtigt at tage gode billeder af bilen via appen, både ved afhentning og tilbagelevering. Gode billeder er med til at dokumentere bilens stand før og efter din lejeperiode. GoMore-appen tager dig i hånden, og du skal blot følge instruktionerne heri. God tur!